Jeg vil vise, hvordan man kan lave en statistisk analyse på ikke-grupperede data i TI-Inspire, og også vise, hvordan man tegner et boxplot. Så vi har her et eksempel, hvor en fødeafdeling har optalt antallet af fødsler i løbet af 25 uger. Så vi kan se, at den første uge var der 30 fødsler, så var der 49, så var der 75 osv. Det første, vi gør, det er, at vi indsætter en liste- og regneark-side, sådan her. Og så vil vi nu indtaste alle vores data her i en af kolonnerne. Og vi kalder den for antal fødsler. Så skal man passe på, i Inspire må man ikke skrive variable med mellemrum imellem. Der må ikke være mellemrum i navnene, så man kan bruge sådan en underscore her, sådan en understregning. Antal fødsler. Sådan. Jeg kan lige gøre den lidt bredere her, så man kan se det. Sådan. Og så går jeg ellers i gang med at skrive data ind. Der var 30 den første uge, og så 49, 75 og så videre. Så fik jeg puttet dem alle sammen ind. Så kan jeg så lave en statistisk analyse, det vil sige, at jeg kan få Inspire til at beregne middeltallet, altså gennemsnittet og kvartilerne. Og en hel masse andre oplysninger også. Så jeg går over i værktøjskassen her og går ind i statistik, statistiske beregninger, og så skal vi bruge den, der hedder statistik med én variabel. Vi har kun én variabel, og det er antallet af fødsler. Og der er også kun én liste, for jeg har skrevet alle mine tal i én liste. Okay. Så skal jeg fortælle, hvor står mine tal henne. Jamen, de står jo i den her, der hedder antal fødsler, så hvis jeg klikker herude på pilen, så viser den de muligheder, der nu er her, og der er kun én. Frekvenslisten skal vi ikke bruge, og så står der, at resultaterne starter i kolonne C, og det er fint, for kolonne C er jo fri, så det er godt nok. Jeg trykker OK. Sådan, så kommer der nogle tal frem her, og lad os prøve at kigge på dem. Allerførst så står der sådan et x med en streg over, og det betyder simpelthen gennemsnit eller middeltal. Det er den måde, vi i statistik ofte skriver middelværdien på, middeltallet på. Og der kan vi se, at det gennemsnitlige antal fødsler per uge, det er altså 78,76. Nej, jeg mener selvfølgelig 48,76. Og vi kan se, at der i alt i perioden har været 1219 fødsler, fordi det her sigma-tegn, det er et sumtegn, så hvis vi summerer alle de her 25 tal, så får vi tallet 1219, det vil sige, det er jo antallet af fødsler på de 25 uger. Så hopper jeg lige de næste tal over og går ned til der, hvor der står N. N, det kan vi se, det er 25, og det er simpelthen antallet af observationer, og altså antallet af tal, vi har tastet ind her. Og så kommer den mindste værdi. Den uge, hvor der var færrest fødsler, var der 26 fødsler. Det er mindsteværdien. Så kommer første kvartil, Q. Ja, på engelsk der hedder kvartil jo quarter, så den starter med Q. Så derfor Q1, altså første kvartil, er 43. Vi kalder den også for nedre kvartil. Så det betyder jo, at en fjerdedel af fødslerne, eller slutter en fjerdedel af ugerne, var der 43 fødsler eller færre på den her pågældende fødeafdeling. Medianen er 49, så halvdelen af ugerne har der været over 49 fødsler per uge, og den anden halvdel har der været færre. Og så har vi tredje kvartil her, Q3, altså øvre kvartil, den er 55,5. Og endelig den uge, hvor der var flest fødsler, der var der 75 fødsler. Så der har vi altså den statistiske analyse og alle de deskriptorer, der knytter sig til det. Altså især kvartilsættet eller det udvidede kvartilsæt, vi har her. Og middeltallet. Nu vil vi jo ofte gerne have tegnet et boxplot også, så det viser jeg også lige. Det kunne jeg jo godt få tegnet her på det samme skærmbillede. Jeg kan jo lige dele op. Så jeg deler siden op her på tværs, så kan jeg hernede få tegnet mit boxplot. Og jeg klikker for at tilføje en applikation, og denne her gang skal det være diagrammer og statistik. Sådan. Og så skal jeg lige have ordnet lidt. Se,
De her punkter, de ligger faktisk lidt tilfældigt. Så jeg klikker her nede for at sige, jamen hvad er det for en variabel, jeg vil bruge her? Jamen det er antallet af fødsler. Sådan. Så får jeg sådan, jeg har sådan en tallinje hernede, hvor det er antallet af fødsler, der bliver angivet. Og nu har jeg jo set, nu kan jeg se her, at mit datasæt, det bliver vist som et prikdiagram. Så jeg kan se her, at hver prik svarer faktisk til et tal, til en observation. Så er de ordnet her. Men nu var det jo et boxplot, jeg ville lave. Så hvis jeg højreklikker herude, højreklikker, så kan jeg nu vælge boxplot. Man kan faktisk også godt vælge histogram, men det kan I jo selv prøve. Boxplot, sådan der. Så ser det sådan her ud. Så kan man jo undre sig lidt over, hvorfor halen her ikke går helt ud til observationen 75. Men det er fordi, at der er lidt forskellige fortolkninger af, hvordan boxplot skal tegnes. Og her er der faktisk tale om det, der hedder en outlier. Det vil sige, at det er en observation, som ligger langt fra de andre observationer. Så derfor er der nogen, der mener, at boxplottet skal ikke inkludere outlieren. Men vi plejer jo at sige, at vi tegner boxplottet fra den mindste observation, 26, til den største, i det her tilfælde 75. Og det kan man også godt få Inspire til. Hvis man nemlig lige stiller sig her og højreklikker, så kan man vælge udvide boxplotgrænser. Så klikker en gang til og en gang til. Så har vi det helt normale boxplot. Og I kan se, når jeg muser lidt rundt her, så kan jeg faktisk også aflæse kvartilsnittet her. Ja, men det var, hvordan man kan lave en statistisk analyse på ikke grupperede data og tegne et boxplot.